Så hjertelig velkommen til det her webinar, hvor vi skal kigge ind på, sådan undgår du konflikter med det modsatte køn, en flyvemanual til Fly as One. Jeg hedder Tina Monberg, og jeg har glædet mig til at give jer den her mulighed for at dykke ned i et landskab, som er nok lidt anderledes, end hvad I har forventet, men håber på, at I får en masse indsigter, en masse læring og en masse refleksion bagefter. Jeg har en baggrund som advokat. Jeg har taget min mediatoruddannelse i Harvard Law School i USA. Jeg har taget en psykoterapeutuddannelse, og det sidste skud på stammen er, at jeg har taget en systemisk uddannelse i Holland i det, der hedder Systemic Constellation. Og det er sådan en bred base af alt muligt, hvad der er dukket op på min vej, som jeg tænkte, det er interessant, det vil jeg gerne dykke videre ned i. Jeg har skrevet en del bøger, og her kan I se nogle af dem. 2 vinder, som handler om mediation, konfliktens redskaber, som handler om strategier, konflikthåndtering, der er sådan en pixiebog, Maggie-terning af det hele, og så Common Ground, som jeg skrev sammen med nogle andre fantastiske forfattere for 10 år siden nu, hvor vi kiggede ind på, hvad kan mænd og kvinder gøre sammen, når vi fungerer bedst. Så det er udgangspunktet for det her webinar i dag. Det er, jamen, hvordan er det, vi kan skabe en win-win-strategi, hvor kvinder og mænd samarbejder. Inden vi går videre ned i landskabet af konflikt, så vil jeg gerne give jer den her, det er lidt navigationssystem af de 3 systemer, som vi kan kigge ind på. Det første system, det er kamp. Det er en magtkamp. Her er der ikke nogen, der kommer rene ud. Fordi ud af konkurrence eller kamp kommer der ikke nogen rene ud. Det er desværre et tab-tab-system. Så er der det rettighedsbaserede system, som bygger på tab-vind. Det er ligesom en retssag. En retssag kan du have 51% ret, og du vinder, men hvis du kun har 49% ret, så taber du. Det er som sagt et tab-vind-system. Det tredje system, som vi dykker ind i og går videre med i dag, er det, der hedder et interessebaseret system. Det er et win-win-system. Og i et win-win ligger der det i, at begge parter får noget ud af det. Man får, som jeg lærte på min uddannelse på Harvard, you have a possibility to expand the pie, gør kagen større, for man kan skabe noget af mere værdi. Og hvorfor kan man det? Det kan man, fordi der er et samarbejde, der er en relation mellem parterne, og i det felt kan man skabe noget af mere værdi. Det giver positive følelser, det giver oxytocin, fordi når vi samarbejder, så bliver vi belønnet for naturens hånd. Det er de 3 konfliktløsningssystemer, som vi kan kigge ind på. Og det vi skal have fokus på i dag, det er mænd og kvinder. Mænd og kvinder i konflikt. Og det første spørgsmål, jeg vil stille, det er der en forskel mellem mænd og kvinder? Og så vil I tænke, det er ikke et dumt spørgsmål. Selvfølgelig er der en forskel. Vi har en ydre indpakning, som gør, at selvfølgelig er vi forskellige. Men det, jeg godt kunne tænke mig, det er at gå et skridt dybere, et spadestik dybere, hvor vi kigger på os som mænd og kvinder, vores indre indpakning, vores hjerne. Den nyeste hjerneforskning, og nu håber jeg, I sidder ned ved det her webinar, den nyeste hjerneforskning viser, at mænd og kvinders hjerne er ens. Jeg tror lige, jeg skal gentage det. Mænd og kvinders hjerne er ens. Der er ikke nogen forskel på vores hjerner. Mænds kvinder er lidt større, men det har ikke noget med funktionaliteten at gøre, det er noget at gøre med fysikken. Så mænd og kvinders hjerne er ens. Den hjerneforskeren, der hedder Gina Ribbons, som I kan også se TED-talk med, ret fantastisk fortæller omkring hele den hjerneforskning, og om alt neurononsens, som hun kalder det, og om alt det, vi har troet om vores hjerner er forskellige. Men mænd og kvinders hjerner er ens, og man har lavet forskning også ved Universitetet i Israel, i Tel Aviv, som også forskningsmæssigt viser, at det er det, der er situationen. Vi har altid fået at vide, blevet på ude med, jamen mænd har en maskulin hjerne, de primært bruger, kvinder har en feminin hjernehalvdel, som de bruger. Og ja, vi har noget, som vi kan kalde en maskulin hjerne, som er kendetegnet ved matematik, tale, logik osv., hvad I ellers skal se på den her slide. Og vi har en feminin hjernehalvdel, som arbejder om det kreative, det større billede, idéer, fantasi, mere holistisk tænkende, langsigtende tænkende. Og vi som mennesker bruger begge hjernehalvdel, uanset om du har en mandeindpakning eller en kvindeindpakning, så bruger vi begge
halvdel lige meget, men vi bliver selvfølgelig podet til i vores opvækst til, at vi skal agere, vi skal være på en bestemt måde. Og hvis vores indpakning er, at man er en lille dreng, jamen så bliver du så opdraget til, at du skal følge spillets regler, du skal være konkret, du må ikke vise din sårbarhed eller ubeslutsomhed i situationer, så derfor kapper du hurtigt forbindelsen, hvis du ikke kan få det, som du vil. Du konkurrerer, og det vi taler om, det er en tillært moral, en ethic of justice, hvor man bliver opdraget til at kæmpe for den retfærdighed, og det, I ved jo så smart som alle jer, der sidder og ser det her webinar, er, at så er vi i tab-ind-systemet. Omvendt bliver piger opdraget til, at de skal være mere empatiske, være omsorg, relationsorienterede, de skal være indlevende over for andre, de skal tage hensyn over for andre, og derved opretholde forbindelsen i konflikten, som de skal tage ansvar for. Og derved bliver mange kvinder beskyldt for, at vi sladrer, hvor jeg tænker, vi bare med os selv. Jamen, vi er jo blevet opdraget til, at vi skal blive i konflikten, og derved bliver vi nødt til at tale om den for at få den løs, hvor mænd forlader konflikten og går deres vej eller går ud af døren. Piger bliver opdraget til det, der hedder ethics of care, ifølge professor Carol Gilligan fra New York University, som har forsket meget i de kulturelle forskelle, der er i vores opdragelse af drenge og piger. Så begynder I at se landskabet med vores hjerner ens, men at vi bliver podet forskelligt. Der har været tonsvis af bøger omkring mænd er for Mars, kvinder for Venus, det er bare en af dem. Der er tonsvis af andre bøger, hvor man bygger på en stereotyp om, at vores hjerner er forskellige, og hvordan at mænd kan ikke multitaske, og mænd kan ikke det ene og det andet. Den nyeste hjerneforskning går så fuldstændig imod det, som jeg nævnte tidligere. Men vi har stadig det binære univers. Vi lever stadig i en tid, hvor at manden er blevet opdraget til at være i the man box, som også er død interessant at begynde at gå ned i. Jeg ved, der kommer flere og flere. Jeg var med på folkemødet på Bornholm, hvor vi præsenterede Fly as One. At the man box er noget, som flere og flere mænd vil gøre oprør mod og siger, at vi sidder fastlåst i den her stereotyp, der hedder, hvordan vi skal være. Vi skal være stærke, vi må ikke vise vores følelser. Alt det, som professor Gilligan også gennemgik, hvor de siger, at vi vil ud af den mandboks. Men hvis man er opdraget i mandboks og ikke må vise sine følelser, og man skal være handlekraftig, resultatorienteret, have kontrol i situationen osv., jamen så vil det selvfølgelig også påvirke ens adfærd i konfliktsituationer, hvor man skal være stærk, man skal finde den objektive sandhed, man kæmper for retfærdigheden, man har fokus på målet, og operationen lykkes, men patienterne døde, men man når i mål med det og fokuserer på at få ret. Som jeg sagde før, så bliver det jo så et tab-vind paradigme, som vi kommer til at arbejde i. Omvendt har vi så skabt i Fly as One, har vi skabt The Woman Box. The Woman Box er, at kvinder og piger bliver opdraget til, at de skal vise deres styrke. Det modsatte af det er selvfølgelig, at vi skal være sårbare, vi skal være modtagende, vi skal ikke råbe op, vi skal holde os tilbage, vi skal sørge for at tage ansvar for relationen. Og derved kommer i en konfliktsituation, får vi fokus på relationen, vi får måske ikke så meget fokus på, hvad er det, der er godt for os, hvad er det for en handleplan, som vi godt kunne tænke os at få, altså noget af det maskuline. Vi bliver i konflikten, som jeg sagde før, og vi prøver at få så mange synsvinkler ind som overhovedet muligt. Den er selvfølgelig meget positivt beskrevet. Der er også det, der hedder, at der kunne være et mere negativt, hvor vi kan blive ofre, og vi kan blive teatralske i en situation, hvor vi ikke må agere ud, som vi er blevet opdraget til. Her har jeg lavet en stemmeseddel med nogle egenskaber, og jeg kunne godt tænke mig nu, når I ved, at vores hjerner er ens, hvad er det for en adfærd, som I tænker er den vigtigste i konfliktsituationen. Jeg vil gerne have, at I kigger hen over sedlen her, og så vælger 3 egenskaber, som I tænker vil være utrolig vigtigt at have med sig i en konfliktsituation. Hvad er det for en adfærd? Er det stolt, kommunikerende, konkurrerende, socialt modig, omsorgsfuld, handlingsorienteret, fleksibel, progressiv, tålmodig, stærk, støttende, målrettet, nysgerrig, selvsikker eller tillidsskabende? Så hvis jeg har et stykke papir foran en blyant, så skriv de 3 egenskaber ned, som I tænker er de vigtigste at have i en konfliktsituation. Vi går videre. I Fly as One arbejder vi ud fra en terminologi, at feminine og maskuline egenskaber har ligeværd,
uanset hvilket køn, der udtrykker dem. Vi arbejder i dag med, at der er 72 kønsidentifikationer, og det vil så sige, at nogle situationer bruger man flere maskuline egenskaber, andre situationer bruger man flere feminine egenskaber. Det vi arbejder på, det vil sige, at vi har 2 vinger, og den maskuline og feminine vinge er lige vigtigt, og hvis man ønsker at være et helt menneske, så har vi behov for begge egenskabssæt. Og så sidder I måske igen derhjemme, eller hvor I sidder og befinder jer i verden, og tænker, jamen altså, maskulin, det tilhører der det mandlige mænd. Det feminine tilhører det kvindelige køn. Og ja, det er igen sådan, at vi er blevet opdraget til det. Vi er blevet opdraget til en forståelse af maskulinitet. Det vedrører mænd og deres beskrivelse, og femininitet vedrører kvinder og deres beskrivelse. Det der situationen er, at vi lever i en tid nu. Vi lever i en opbrudstid på mange måder. Sådan så i dag sidder man og snakker om, at vi kan befinde os på en skala fra 100% maskulin til 100% feminin, og på den skala kan vi så selv beslutte os for, uanset hvilket køn vi har, om vi ønsker at trække for de maskuline egenskaber, eller vi ønsker at trække for de feminine egenskaber. Wikipedias definitioner er, at maskulinitet adskiller sig fra definitionen af det biologisk mandlige køn, da alle kan udvise maskuline træk. Igen, det har ikke noget med køn at gøre. Det egenskabssæt, der ligger i det maskuline, det kan alle trække fra. Det tilsvarende for kvinder. Feminitet er konceptuelt adskilt fra både det kvindelige biologiske køn og for kvindelighed, da alle mennesker kan udvise feminine og maskuline træk uanset køn. Så langt, så godt. Så går vi tilbage til den stemmeseddel, som I udfyldte før, og valgte 3 egenskaber, som I tænkte kunne være vigtige. Her står der et M uden for nogle af egenskaberne, og et F uden for nogle af de andre egenskaber. M står for de maskuline egenskaber, F står for de feminine egenskaber. Og ud af det kan I måske se, at I både har valgt feminine og maskuline egenskaber. Jeg har selv tænkt, at 3 vigtige egenskaber, som jeg ser, der er vigtigt, er at være kommunikerende, som er en feminin egenskab, handlingsorienteret, som er en maskulin egenskab, og tillidsskabende, som er en feminin egenskab. Og jeg vil komme tilbage til, hvorfor der er noget, der er feminint, og noget, der er maskulint, for at lave sådan en cliffhanger hos jer, så I gider se resten af webinaret her. Her er det sat op, fordi nogle af jer vil sige, hvorfor skal vi overhovedet sondre med maskuline og feminine egenskaber? Kan vi ikke bare kalde det menneskelige egenskaber? Jo, det kan vi godt. Vi kan godt kalde det menneskelige egenskaber. Det hele er menneskelige egenskaber. Men hvis vi ikke sondrer, så er der noget, vi ikke ser. Hvis vi ikke sætter de briller på, som hedder, at der er noget, der bliver betegnet som maskulin egenskab kulturelt, og noget, der hedder feminin egenskab, igen er det kulturelt bestemt, så opdager man ikke landskabet og opdager, at de maskuline egenskaber er dem, der er synlige, de er målbare, de er kvantificerbare, og derfor har de en vigtighed i alle vores virksomheder. Vi måler på dem i det, der hedder KPI, Key Performance Indicators, hvor vi går ind og kigger på, hvordan udøver du din konkurrenceevne, din handlingsorientering, din målrettet, og hvor stærk du er osv. Så er der det andet egenskabssæt, som er de feminine egenskaber, de skjulte, de er mærkbare. Vi kan sagtens mærke, når de ikke er til stede i en organisation eller i en konfliktsituation, kan vi mærke, når de ikke er til stede. Og der arbejder vi på i FlyAs1 at få dem mærkbare, hvor vi siger, at vi bliver nødt til at have en indikator, også som vi kalder en Key Awareness Indicator, for feminine egenskaber, så de får den samme værdi og har den samme værdi som de maskuline egenskaber. For som traditionelt så får vi det, vi måler på, og det er i dag de maskuline egenskaber. Så I begynder at se billedet forhåbentlig af de 2 egenskabssæt. Og igen, dette har ikke noget med køn at gøre, at det feminine er ikke det kvindelige, og de maskuline egenskaber er ikke det mandlige. Det er et egenskabssæt, som vi alle sammen har og kan anvende. Nu når vi sidder og taler på om sunde og usunde maskuline egenskaber og sunde og usunde feminine egenskaber, så eksisterer de, og i konfliktsituationer kan vi hurtigt ende ud i de usunde maskuline egenskaber, såsom at være aggressiv, pralende, dominerende, arrogant osv. osv. Og de negative feminine egenskaber er, at man går mere ind i
den karikerede women box og bliver offer, teatralsk, handlingslammet, kan ikke gøre noget og kan ikke se mulighederne ud af konflikten, for ikke sagt det, der er vigtigt for en, fordi man mangler nogle maskuline egenskaber. Så når vi sidder og snakker om konflikter mellem køn, så vil jeg gerne gå et skridt videre og så sige, lad os kigge på egenskabssæt, adfærd. Hvad er det for nogle egenskaber, som vi synes er vigtige at have, og hvilke nogle er absolut uhensigtsmæssige. Og så samtidig være enormt omsorgsfulde og empatiske over for os selv, ved at sige, jamen det her det er det, jeg er blevet opdraget til. Det tager mig noget tid, og i al forandringsteori, så først er vi ubevidst inkompetente, så bliver vi bevidst inkompetente, og det er det, jeg er i gang med at gøre nu ved jer. Der gør jeg bevidst inkompetente ved at sige, jamen I har simpelthen så meget indgroet i jeres fastlåste hjernemønstre om, hvordan skal jeg være som kvinde i en konfliktsituation, og hvordan skal jeg være som mand i en konfliktsituation. Vores hjerne er plastisk, det vil sige, den kan være som en harddisk, men man kan downloade forskellige programmer, og de programmer gør så, at man agerer på en bestemt måde, men man kan jo også afinstallere programmer og få nye programmer ind. Og det er det, at vi håber i Flyers for at begynde at inspirere folk til nye briller og nye måder at se tingene på. Før lavede jeg en cliffhanger, som hed, jamen hvorfor er der noget, der hedder feminine og maskuline egenskaber. Der er 2 forskere, som har lavet et større projekt, hvor de har været ude og spørge 32.000 mennesker fra 13 nationer, som repræsenterer 65% af BNP'et, og gået ud og spurgt dem, jamen hvilken egenskab vil du betegne som maskulin, hvilken en vil du betegne som feminin, og hvilken en vil du betegne som neutral. Det er det egenskabssæt af den forskning, vi har taget udgangspunkt i, ved at gå ind og kigge på, hvad er der traditionelt bliver betegnet som maskulin egenskab, hvad bliver betegnet som feminin egenskaber. Ud af det har vi også tilføjet de usunde egenskaber, som også eksisterer. Så derfor begynd at kigge på den template og finde ud af, hvad er det for en adfærd, som I gerne vil have, og tillad jer selv, uanset hvilken kønsindpakning, uanset hvilken opdragelse I har fået, at I så trækker fra hele egenskabssættet. Så for at opsummere, din væremåde i konflikt afhænger ikke af dit køn, men hvilke egenskaber du vælger at anvende. Er det ikke dejligt? Så kan man gøre noget ved tingene. Nu når vi sidder og kigger på maskuline og feminine, så kunne jeg jo enormt godt tænke mig også at præsentere jer for en konfliktløsningsmetode, som både indeholder maskuline egenskaber og feminine egenskaber. Netop mediationsmetoden. Mediationsmetoden fokuserer på og er en 5-faset proces, hvor man har fokuserer på at nå i mål med en handlingsplan i fase 5, men samtidig er det en procesorienteret metode, så man opbygger relationen, altså de feminine egenskaber, relationen, undervejs, inden man når ned i fase 5. Så det gælder ikke om, hvem der først kommer ned i fase 5. Så mediation bygger på frivillighed, så at hvis I sidder i situationer med konflikt med andre, og vil gerne vil have, at de deltager i den her proces, så hvis de siger nej tak, så kan man ikke bagbinde dem og tvinge dem til at komme til processen. Det kan du gøre i en retssag, hvor du kan stævne folk, og det får udeblivelsesvirkning, men det kan du ikke i en mediationsproces. Det bygger på frivillighed. I den fine form, jamen, så er der en mediator, som sidder og hjælper med at facilitere, så man ikke både skal have fokus på processen og det indhold eller den fortælling, man vil komme med, men i mange situationer, og hvis konflikten ikke er så eskaleret, jamen, så kan man med fordel bare gå ind og bruge processen, den her plade. Den blev lavet med biler dengang til bogen Konfliktens redskaber, men her kan I se den. Jeg fik at vide, jeg var ude i Bhutan og undervise i mediation, og de sagde, hvorfor det er biler, hvorfor det ikke mennesker? Det kom jo lidt så kort, selvfølgelig skal det være mennesker. Men på sliden her, der er det biler, men altså der er 5 faser. Den første fase er den fri fortælling, hvor vi som mennesker går ind og fortæller, hvordan vi oplever situationen, hvordan vi ser på det. Så I sidder 2 parter i den her situation, når vi taler om køn, så det er en mand og en kvinde, og fortæller, hvordan de oplever situationen. Og igen er der ikke nogen objektiv sandhed. Der er forskellige versioner af historien. Så hvis jeg tager en kop her, så kan I se, at der er en hank på den ene side, og på den anden side er der ikke nogen hank. Jamen, i fase 1 der er vi i stand til at indeholde både versionen med en hank og den uden.
Så den første part starter med at fortælle sin version, som vedrører hanken, hvordan den ser ud, og den anden sidder ikke og siger, at det er fuldstændig forkert, der er ikke nogen hank. Og bagefter får den anden part mulighed for at fortælle sin version, og samtidig så sørger man for at få en forståelse for, at den anden har et andet perspektiv. Den anden fase, der hedder behov, jamen der går vi ind og finder ud af, hvad er det, der er vigtigt for hver part. Netop behovet. Hvis jeg kommer og siger, at det er vigtigt for mig at få en undskyldning fra den anden part, så er det ikke et behov, det er et krav. Og hvorfor det? Fordi hvis I går ned og skriver op på jeres papir, okay, du har behov for en undskyldning, og så går vi videre til fase 3 og finder løsningsforslag, så er der kun ét løsningsforslag. Det er, at du får en undskyldning, eller du ikke får en undskyldning. Så ender vi i tab-vind-situationen igen. Så I skal bruge ret meget tid på at finde ud af, jamen hvad er det for nogle behov, der ligger bag det krav, som der bliver sagt, og det gør I i fase 2 og beskriver. Hvor den frie fortælling er stor, er den næste fase, den bliver så mindre med at finde behovet. Løsningsforslag går I ind og finder mange løsningsforslag, og så går I ind og vælger dem i fase 4, og fase 5, så finder I ud af, hvad er det for en handlingsplan, som I vil have i jeres indbyrdes relation. Så det, der er vigtigst at forstå i den her proces, og 2 ting, som virkelig har fokus på, ellers går det, virker processen ikke. Det første er, at det er en parallel proces. Hvad betyder en parallel proces? Det betyder, at I er i samme fase på samme tid, sådan så I er fase 1 på samme tid, fase 2 på samme tid, og at det nytter ikke noget, at den ene kommer med sin fri fortælling, og den anden part begynder så at gå i fase 3 og komme med løsningsforslag, fordi så er det ikke en vind-vind-proces, en parallel proces. Så gælder det om at komme hurtigst ned i fase 5 og lave handlingsplanen, og hvad det er, der bestemmer. Men at I skal være i samme fase på samme tid, og så er det også at have fokus på behov. Hvad er det, jeg mener med behov? En god måde at se på behov på er at kigge på Maslows behovspyramide. Maslows behovspyramide definerer, hvad er det for nogle mangelsbehov, vi har, og hvad er det for nogle vækstbehov, vi har. Og det er der, I skal begynde at grave fra. Det er at finde ud af, hvad er det for et behov, der ligger bag det, folk siger. Hvis jeg sagde, at jeg vil have en undskyldning, jamen hvad er det så for et behov, der ligger bagved? Hvis I kigger på den her Maslows behovspyramide, hvad tænker I så? I tænker, det ved jeg ikke rigtigt. Det kan jo være mange behov. Det kan jo være tryghed og sikkerhed for, at du ikke gør det, du gjorde mod mig, at du gør det igen. Det kunne være et socialt behov, hvor du tænker, jeg vil gerne have, at vores relation bliver bedre. Men det kunne også være et behov for respekt, fordi jeg oplever ikke, at du respekterer mig. Så i fase 2 går I ikke ind og skriver undskyldninger op. I finder ud af, hvad er det for et underliggende behov, der ligger. Og hvis der er et behov for eksempel at tryghed og sikkerhed, jamen så vil løsningsforslagene være, at vi drøfter det her mere, så det ikke sker igen. Hvis der var et behov for respekt, jamen så må jeg jo spørge, hvad kan jeg gøre for at respektere dig på en anden måde, sådan så jeg ikke igen kommer til at overskride dine grænser. Og der er mange løsningsforslag i fase 3, når I går ned i behov. Fordi behov er aldrig i konflikt med hinanden. Fordi at der er mange muligheder for løsningsforslag. Det er virkelig sådan et crash-kursus også i mediation, det her. Jeg håber ikke, jeg taber jer undervejs. Men nu er det så heldigt, det er optaget, så er Philippe her, der sidder i teknikken og sørger for det hele. Så I kan gå ind igen og gense det her. Den summary, som jeg håber, I har fra det her webinar, er: kom ud af jeres kønskasser. Ha' empati over for jer selv og vide, at det er den måde, jeg er blevet opdraget på, det er den måde, som samfundet forventer, jeg skal være på, det er den måde, man forventer, jeg agerer på som mand eller kvinde, men virkelig være bevidst om de der kønskasser, som vi fastlåste i. Og det har ikke noget med vores hjerne at gøre, det er noget at gøre med de programmer, som der er blevet downloadet kulturelt på den der harddisk, som vi har, ligesom taxichaufføren i Londons Spatial Center, er meget, meget større, både hos mandlige og kvindelige taxichauffører, fordi at hjernen er plastisk, og det øjeblik, at de går på pension igen, så bliver det mindre igen, og går tilbage til, hvordan det var hos en normal ikke-taxichauffør i London. På akkurat samme måde, gå ind og træn jer selv, træn jeres hjerne til at få nogle nye programmer og egenskaber ind, som I tænker, det vil jeg gerne træne mig selv i.
Og det er så dejligt, vi er ikke bundet af kønskasser mere, det må vi sætte os ud af. Det er ikke vores hjerne, der er i vejen for det her. Så gå ind og vælge de egenskaber, du tænker er vigtige i en konfliktsituation. Og det er selvfølgelig meget kontekstbestemt afhængig af situationen. Hvad er det, du vil vælge? Hvad er det, du synes, der er vigtigt? Og tillad dig selv at vælge for hele paletten. Og sidst men ikke mindst, begynd at træne mediationsprocessen, som er en proces, hvor du både har fokus på målet, der er en handlingsplan i fase 5, men også har mulighed på relationen, det vil sige, at den indeholder både feminine og maskuline egenskabssæt. Så her har vi lavet en Fly-as-One-manual. Det er bare, I kan tage et screenshot af den, og så begynd at træne jer selv lidt til begynde at både at bruge det at være ubevidst inkompetent, så blive bevidst inkompetent. Begynd at træne jer selv til at gå ind og bruge både feminine og maskuline egenskaber, så I har 2 vinger at flyve med og kan være et helt menneske, og ikke sidder fast i hverken man-box eller women-box. Så jeg håber, at I har fået noget ud af det her webinar og fået nogle indsigter og nogle ting. Hvis I er nysgerrige på, hvad det hele går ud på, og hvad Fly-as-One er, jamen så er det en bevægelse, som ønsker at skabe ligeværd mellem maskuline og feminine egenskaber, uanset hvilket køn, der udtrykker dem. Vi har lavet en LinkedIn-gruppe, hvor vi snart har små 1000. Vi har et mål om at komme op på 1000 følgere, og vi har en hjemmeside, og det er et vigtigt projekt, som vi har. Med de her ord, så vil jeg gerne afslutte webinaret. Jeg håber, I har fået nogle gode indsigter, og været en glæde af at blive inviteret ind her og se så mange, der har haft interesse for emnet. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt på alle planer, både med globalt, samfundsmæssigt, virksomheder og på individuel plan, at vi bliver opmærksom på, hvordan er det den verden, vi skaber, hvad er det for nogle egenskaber, vi ønsker at have, og hvad ønsker vi at ære den vej rundt. Hjertelig tak for i dag, og tak til dig, Philip, for at stå for teknikken.